sidder jeg bare og jeg tænker på at lave et videoindlæg, så her er jeg. Nummer 2 videoindlæg. Jeg har lige til tryllesamtale, og det gik sådan rimelig godt i forhold til, hvad jeg havde håbet og troet på. Så det var super. Og inden da var jeg ude og shoppe med min mor og fik på en lækre sko. Jeg er sådan lige billederne ud her bagefter min videoindlæg. Jeg har lige lidt quest til jer. Der er ikke så mange, der læser min blog. Og jeg overgår faktisk det sådan, og helt af hvad man altså bare droppe den, simpelthen til at slette den, der ikke er sådan, der læser den. Så jeg vil sige, at vil være så søde, og jeg vil være totalt taknemmelig, hvis jeg sender dem videre til jeres venner, og så måske sådan, få dem til at følge mig, fordi hvis jeg når over 40 eller 50 dage, så laver jeg et giveaway. Så det er sådan mit mål, ellers så sletter jeg bloggen, og måske ikke laver en ny, jeg ved ikke. Plus en lille ekstra ting. Jeg leder har lidt efter et band i virkelig lang tid. Så hvis jeg ikke har nogen, der er i gang med at starte et band, eller har et band med mange andre sanger, så er jeg her. Jeg sætter min e-mailadresse nedenunder her, så I kan kontakte mig. Ja, I får lige dagens her på video, fordi jeg har ikke tid til at gå videre. Så ja. Okay. Ja, i dag har jeg simpelthen haft sådan en fin t-shirt på fra Flying A. Den er meget fin. Det er en t-shirt, den er ikke så vild. Så har jeg haft en sort cardigan på fra Zara. Plus et par blå bukser fra Zara. Ja, de er meget fine. Tusind tak på forhånd, og jeg håber, at I har haft den vildeste dag ever. Men vi ses. Kys til alle!